Jeg står her ved siden af den ukronede konge af Tour de France. Se med her, så har vi en nem, hurtig og billig løsning til at få den her til at køre som kongebjerg. Hej, det er smeden op fra bikeshoppen. Jeg står her ved siden af den lidt specielle Yamaha Niken, som gjorde sit helt store gennembrud i Tour de France. Og den her cykel, som så mange andre cykler med indsprøjtning, så er den underlagt regler og restriktioner i forhold til brændstofforbrug, forurening og også hvor meget den må forbruge generelt. Og det har vi en løsning på her. Alle dem, der kører Tour de France som kameramand eller som følgekøretøj, de har jo masser af start og stop, igangsætninger, teknisk kørsel forbi ryttere, imellem ryttere eller kører ud af vejen for ryttere. Og de vil helt klart kunne få gavn af det her produkt. BoosterPluggen her monteres nemt ved at afmontere en bolt og en tryknitte, så kan du tage et lille dæksel af, som beskytter dine sikringer. Ved at fjerne dine sikringsholdere, kan du komme direkte ind og se den lille temperatursensor, der sidder gemt inde bagved, og derved klik stikket fra og klik det nye BoosterPlug stik i. Og så er det bare at samle det hele igen, så er du kørende. Skulle du være nødsaget til at afmontere din BoosterPlug igen, er det blot at gøre hele operationen baglæns. Så er der ingen skade sket, der er ingen risiko ved det, der er ikke noget invasivt på din motorcykel. Det er bare tilbage til standard, som den var før. Hvorimod andre løsninger kan have større risici forbundet med det, og helt klart større omkostninger. Sådan en BoosterPlug her koster imod væk kun en 1300 kroner ish. Og kunne du tænke dig at vide mere om produktet, eller se om der findes en til din motorcykel, så gå ind på bike-netshoppen.dk, der finder ud af det hele. Det var alt, hvad vi lige havde til jer her i dag. Håber I kunne lide at se videoen her, og håber I at få svar på de spørgsmål, I nu havde. Havde I ikke det, så er I altid velkommen til at kontakte os. Det var det hele. Tak for det.